Hej alle sammen, velkommen til. Jeg sidder lige nu og er ved at blive sminket, og det virker måske sådan lidt piget, at jeg gør det. Men det er altså fordi, jeg skal i natholdet i dag. Så lige nu, og nu starter der sådan noget airbrush. Nu skal jeg lukke. Nu må jeg faktisk ikke snakke, fordi så prøver jeg det i munden. Jeg skal i natholdet, og så skal man lige have sminke på, fordi ellers så ser man helt mærkeligt ud i hovedet. På grund af lyset, og man kommer på fjernsyn. Så jeg tænkte, jeg lige vil lave sådan behind the scenes fra natholdet. Sådan, så har jeg været i sminken, og jeg har fået en natholds cardigan på, som man selvfølgelig skal have på, når man er i natholdet, hvor der selvfølgelig er et logo på. Og så det her, det er simpelthen garderoben, hvor at Anders' tøjholder, hænger hedder det, og Anders, det er Anders Breinholt, som er vært på natholdet. Og jeg tror, I kan se det her, det er jo blevet sendt i fjernsynet, når at I ser den her video, men så kan I se det inde på TV2 Play. Nu har jeg lige fået mit eget tøj på, fordi nu skal vi lige lave sådan et lille forproduceret indslag, hvor jeg skal snakke i telefon med Anders. Så der er lige kameramand og sådan noget her, og så skal det ligne, at jeg sidder derhjemme. Mine damer og herrer, vi har fundet chefen, bossen, Anders Breinholt, mine damer og herrer, som er med på natholdet. Du skal være med i natholdet. Jeg skal være med i natholdet. Jeg glæder mig helt vildt til, at Rasmus skal være med i natholdet. Altså, det er jo en lille drengedrøm, der går i opfyldelse nu. Hvor gammel er natholdet? Det er 7 år gammel. Jeg var 12 år, da natholdet startede. Så du det første program, og du må ikke det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg har sgu i seng. Det bliver sendt sent. Ja, det er det. Men folk kan se det på Play. Det kan de nemlig. Mm. Ikke på YouTube. Ikke på YouTube, og som kan, til. Man kan ikke se hele programmet, men jeg ser klip på YouTube. Ja, klip på YouTube, okay. Ja, sådan er det. Hvad afsnit er det, jeg er med i? Kan du huske ikke? Du må ikke sige sæson, for jeg ved, det er sæson 15, afsnit 3. Det er program nummer 596. Nej, det er ikke engang jubilæum. Du er så tæt på, at jeg har været nummer 600. Jeg er 600. Så tæt på det. Men der vil jeg så sige, hvis du havde haft... Du har 330.000, ikke? 34.000. Ja, næsten 335.000, ikke? 235.000. 235.000. Ja. Hvis du havde haft 300... Nej, hvis du havde haft... Hvad det, du står og siger? Livet op og snus på 240.000, ikke? Ja. Så havde du været med i program nummer 600. Fuck. Ja, det er fucking jævligt. I skal subscribe. Det er det, hvor vi har Justin Bieber med i program 600. Er det rigtigt? Nej. Prøv at se, venner. Herinde, der er studiet. Lige inde bag. Det her er din. Lige. Og studiet, der er publikum, og jeg må ikke gå derud endnu, fordi at der er publikumsopvarmning lige nu. Vlog nu, der sidder vi inde i... Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger man vlog nu? Nej. Det er jo fordi, at nu er der publikum på. Prøv at se. Ja! Hey! Sådan der. Så siger man, nu sidder vi inde i natholdstudiet, ja. Sammen med Anders Breinholt. Der er et publikum på. Vi laver lige sådan noget opvarmning, inden at det er fjernsyn. Præcis. Og det er det. Ja. Og så slukker man. Siger man så nu, se med i næste... Nej. Ah, nej, fordi videoen er ikke slut. Jeg klipper det sammen, lige præcis. Så det, jeg lige sagde, der kommer ikke med? Jo. Det gør det. Det er råt. Der er ikke redigeret i det her, faktisk. Og det bliver ikke, der bliver ikke redigeret? Nej, overhovedet ikke. Og det er fordi, det er på second channel? Det er fordi, det er på second channel. Havde det været på main, så ville der blive redigeret rigtig meget. Og second, og ved alle, ved I, hvem taler om, når du snakker før, eller main og second channel? Ved I? Ja. Okay. Hej, hej, Anders Breinholt. Hej, idiot. Gammel far. Ja, præcis. Ja. Og second channel, det er jo også på YouTube, ikke? Det er også på YouTube. Men så main. Så er bare to kanaler. Ligesom DR1 og DR2. Nej. TV2 jamen, det er sgu lige meget. Det er lige meget. Nå, det er jo genialt. Ja. Det er kraftedeme smart. Og hvorfor har man... hvad hedder den? Rasmus Brohave hovedkanal? Der er Rasmus Brohave, og så er der Rasmus Brohave Second. Den hedder bare Second. Den hedder bare Second. Det er ikke så kreativt. Det er DR1 og DR2. Det er det. Det er ikke sådan noget ligesom med TV2. Åh, det skal hedde Charlie eller Zulu. Nej, Zulu, nej. Det skal ikke have noget navn. Nej. Så ja, det var det. Nu slukker jeg lige for jer. Der er kun to ting, der klæder en mand. Det er et armbåndsur og så ankelkæde. Sådan er det. Eller en turring. Eller hvad? En turring. Nu var det selvfølgelig lidt svært at filme noget, da jeg sad heroppe og var med i natholdet. Men nu tænker jeg, lige hvis jeg studiet. Det er simpelthen, nu bliver det mørkt. Lyset skifter lige en del herinde. Her, der sidder man. Her, der sidder Anders Breinholt. Nu skal I se her. Hup, så er der et skilt her med næl. Og her, der sidder jeg så. Og så drikker man af den her kop, og den skal jeg faktisk huske at have med hjem, så det var godt, at jeg lige gik øjne. Mhm. Og så sidder publikum derude. Så nu, der er jeg simpelthen været i nathullet. Der er godt nok meget lys her i forhold til den studiet. Så er vi færdige. Det er ikke engang løgn. Og sådan ser vi ud i virkeligheden. Nu er man jo kommet ud for det der tv-lys, ikke? Ja, præcis. Men vi har stadig make op på. Ja, det er ikke engang løgn. Ja. Er du typen, der kunne finde på at beholde det på resten af dagen? Ja.
kunne. Men det er, jeg skal i live igennem senere også. I live? Hvad er det for noget? Ja, det er det internettet. Hvad skal du lave live? Jeg skal sidde med Pixel TV. Kan du spille? Ja, ja, fantastisk. Jeg skal sidde og spille spil med dem. Hvad skal du spille? Jeg ved det ikke. Jeg er dårlig til det. Så. Er du FIFA-fyr? Nej, GTA. Det er altså ikke så god til, men FIFA 18 er jo lige kommet. Beta'en kan jeg forstå, ikke? Ja. Nej, ikke beta'en, men sådan en promo-testversion. Ja, og det er virkelig fedt, men jeg kan så ikke sige en helt stor forskel på søndag. Nej, okay. Jamen. Jeg har engang, og det kan du godt sige videre til Benze. Jeg hader FIFA. Til Thomas. Jeg har en gang knaldet ham i FIFA, og jeg har aldrig spillet mod ham siden, for jeg vil aldrig nogensinde ture at spille mod ham igen. Nej. Fordi så vil han jo smadre mig. Han laver jo ikke andet. Han er vild. Ja, han er sindssygt vildt, Thomas. Han er rigtig, rigtig vildt. Det er han. Kunne du lige showet? Jeg er meget, meget glad, og det siger jeg kun, fordi det er din blog, vi står og filmer til. Men du har rigtig god. Jeg håber, du har lyst til at komme igen. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Det er vildt. Du er god til det. Ja, præcis. Fedt. Må jeg komme med et godt tip lige til sidst? Ja. Selve koppen, ikke? Hvor er der en hængende her rum? De står låst inde i Nationalbanken. Ja. Det er sådan nogle lange takes, vi tager på den blog, ja. Det er godt, okay, hej. Nej, det er fint. Nej, sig noget. Sig noget. Sige. Bare sige, når du sætter den i opvaskeren, ikke? Ja. Pas på, fordi at farven er af. Vi vasker den aldrig. Nej, præcis. Så, mine damer her, nu virker jeg som den sygeste fanboy, fordi jeg går rundt med sådan et net fra natholdet. Det er fordi, de gav mig en lille gave. Hvad hedder det nu? Nå, ja, Manny er her også. Har du introduceret dig selv? Har du filmet for mig? Nej, jeg filmede for dig, men ikke... Jeg var ikke. Nå, du sagde ikke Manny-cam. Jeg tager Manny-cam i bilen, hvis du kører. Ja, okay. Så starter vi Manny-cam. Okay. Britney holder der, og nu der skal jeg hen til Pixel TV. Hej! Start forfra. Skal jeg starte forfra? Ja, fordi du fik ikke starten med. Jeg tror, jeg fik starten med. Tag forfra nu, fordi nu ligner jeg en idiot. Okay. Hej! Yes! Nej, okay, nu fatter... Det kan godt være, starten kom med. Jeg ved det ikke. Nå. Jeg tror, måske du er mere stød på det, end jeg har. Måske. Jeg ved det ikke. Det er det første vlog på Manny-cam. Er det det, vi kalder det? Det er Manny-cam. Manny-cam. Jeg vil bare sige, at det, jeg har lavet i dag, det var at holde din taske. Jeg har kørt dig herhen. Ja, det var fordi, ja, okay. Jeg har kørt dig herhen. Jeg har underholdt dig, mens du fik make-up på. Jeg har styret dit kamera, mens du sad inde i studiet. Og nu styrer du det igen. Nu har jeg det igen. Du har faktisk bare vlogget i dag. Det er det eneste, du har lavet. Hvem vil gerne se mig starte en vlog? Jeg bliver ved at kigge op i kameraet. Gør du det? Ja, jeg skal kigge ind her. Du kiggede også i kameraet. Jamen, jeg skal kigge ind her. Ja, du siger, jeg bliver ved med at kigge op i kameraet, du mener skærmen? Ja, skærmen. Nanny. Ja, okay. Nu får jeg en adresse her, fordi jeg skal op på Pixel TV og være live og game, og jeg sagde, at jeg kun ville komme, hvis de havde aftensmad til mig. Snid. Jeg pruttede ikke der, hvis I kunne høre det. Det var mig, der... Det var min sko. Rasmus prøvede at tage ud og slå lige en prut. Vi stopper bare nu. Så, mine damer og herrer, nu er jeg kommet op til Pixel TV, hvor Thomas er goddags livestream. Og du sidder lige foran en lækker oliv. Ja, ja. Ja, ja. Jeg vil til at sige hjemmelavet, men det... Hjemmelavet oliv. Det kan jeg ikke brænde. Lige præcis, nej. Er det stenet? Der er sgu mandler i dem her. Der er mandler, så jeg kan ikke tåle dem, så jo. Pis. Det var godt, du kan have serveret iceberg for mig, vil jeg sige. Der er nødder i kødsovs. Nej, det passer ikke. Jeg skulle lige at sige, hvem fanden putter nødder i kødsovs? Nå, men vi får altså lige en lækker passet med kødsovs, fordi Thomas han spurgte, om jeg ikke lige ville komme og lege lidt med noget gaming, spille, stream lidt. Og så sagde jeg, jo, hvis du laver mad. Præcis. Og det gjorde han. Og det gør jeg altså ikke så tit, det skal lige siges, men jeg oppede mig og tænkte, nu laver jeg sgu en øko-pasta. Og det hele er øko, så nu er der ikke nogen, der kan klage. Når jeg laver Brohavs køkken, så er der jo tit nogen, der klager over de æg, jeg bruger. Men nu har jeg lært det. Økologisk, og det skal være frilands... Er bedst fritgående? Ja, fritgående, ja. Eller, ja. Ja, det er faktisk min mors kollegaer klækker dem, må jeg lige vil sige. Eller ruer dem. Nej, hun ruer dem ikke. Nej, hun har hønster, gør det. Jeg havde selvfølgelig min bog med til Thomas. Han har så også lavet en bog om e-sport. Yeah. Verdens tyndeste bog. Det er flot. Næsten lige så tyk som min resten. Når vi byttede bøger. Ja. Sådan. Glad for den her. Ja. Yeah. Det er mega nøje at være her på det her kontor, fordi der står bare lige pludselig en figur. Ja, det var det. Så det... Og så skal vi også stille. De er live her, og vi skal også være live. Lige om lidt. Goddag. Det er studiet. Oj, der er figurer overalt. Hold op, og Nick og Jay Panu. Er det ikke Nick og Jay, der har lavet det? Det tror jeg ikke. Er det ikke det? Jeg tror bare, de kan lige at gå i det. Jeg tror ikke, det er dem, der har lavet det. Det troede jeg, da jeg var lille.
Nu, der sidder vi altså i Pixel TV-studiet, og så skal vi spille noget bilspil, tror jeg, og jeg kan se over på skærmen, vi skal køre Ferrari. Det er fedt. Jeg kan godt lide biler. Det er faktisk Pixel TV's skyld, at jeg er vild med biler, fordi de lå mig køre i en kæmpe stor Mercedes Galante Wagen for nogle måneder siden. Det er et år siden næsten. Hvad hedder det? Og jeg har bare været forelsket i biler lige siden. Sådan der, mine damer og herrer. Det der kamera filmer mig live lige nu på Pixel TV. Og der er en, der skriver der: "Hej Rasmus, hvilket shampoo bruger du til håret?" Jeg bruger sådan noget neutral. Sådan noget uden parfumer, fordi jeg ikke kan tåle noget. Hey blokken! Hey blokken! Vi sidder lige nu og har ringet til nogen, fordi vi udlader nogle billetter. Nej, det er godt. Du kan kaste af med billetterne. Prøv at høre, Nicolaj, sig til Thomas Lisa, snakker lige med en der. Og så vlogger jeg bare imens. Så, mine damer og herrer, nu er det altså Bense, der sidder her. Og jeg lyder sygt meget som en kommentator. Ja. Nu er det Bense, der spiller. Det han kører i en Ferrari. Det er ikke dokumenteret det her, tror jeg måske. Det er elendigt. Og vi sidder her og holder øje i chatten. For det er faktisk virkelig. Prøv at, jeg har lige kørt. Jeg kom ind på 1 minut og 2 sekunder. Nu må vi se, om Bense når det. Vi har, han har nu 10 sekunder tilbage til at nå det. Kom du til at, hvad hedder det, køre galt eller noget? Nej, det gør jeg ikke. Jamen, det har jeg ikke gjort. Nej. Jeg vandt over. Sådan der. Hvor meget hurtigere var jeg? Du har sådan noget 10 sekunder. Prøv at ned. Du er den sidste. Okay. Sådan der. Jeg var 5 sekunder hurtigere end Bense til at køre Ferrari. Så, mine damer og herrer, nu er jeg kørt hjem. Klokken er lidt i 12, og jeg er helt vanvittigt træt, fordi det var en ret lang tur hjem. Det har været en lang dag. Jeg startede den her vlog sådan midt på eftermiddagen, hvor jeg skulle ind og optage natholdet, men jeg håber alligevel, I har synes, det var fedt. Og nu kan jeg se, at det er kommet op på TV2 Play, fordi det allerede er blevet sendt natholdet. Så hvis nu, at I vil se det, så kan I hoppe ind på TV2 Play. I skal selvfølgelig have en bruger, men jeg smider altså et link til programmet nede i beskrivelsen. Og så kan jeg se inde på natholdets Facebook-side, der bliver jeg fuldstændig nakket af voksne mennesker, som synes, det var rigtig latterligt, at jeg skulle være med i natholdet. Men det var jeg altså, og det er jeg rigtig glad for, at jeg var. Så tak til natholdet for at lade mig være det. Jeg synes, det var rigtig fedt. Det var en stor oplevelse at være med. Men nu, der vil jeg slutte vloggen af. Jeg håber, I synes, det har været fedt at se sådan lidt behind the scenes. Hvis I kunne lide den, så smid et like, og ned i kommentarfeltet kan I skrive en lille kommentar, hvis I har lyst. Og så ser I selvfølgelig natholdet. Jeg smider et link ned i beskrivelsen til TV2 Play. Og så er det bare det godt, indtil vi ses igen.